Altså, det klip, I skal til at se her nu, det er fra i lørdags, hvor jeg spillede sammen med den armaklan DAF, Danish Armed Force, som jeg er i gang med at joine. Lige nu, jeg har bestået min prøve, og så er jeg sådan en prøvetid, men det er faktisk rigtig, rigtig sjovt, og jeg tænkte, at jeg ville vise jer et lille videoklip her, en enkelt engagement, sådan så I kunne se, hvordan det så ud, og hvordan de spiller og sådan noget, og så kunne I eventuelt skrive, hvis I synes, I godt kunne tænke jer at se mere af den slags videoer. De spiller hver søndag, og jeg regner med at optage noget derfra, men jeg håber virkelig, I nyder det, og håber, det er sejt eller fedt eller et eller andet. Skriv det i kommentarerne, hvis det er noget for jer. Enjoy! Ved, vi fastholder lige og venter på, at rådet kommer i stilling. Derfor skal vi øst og tage stilling den vej. Fjende spotter over ved compound. Han stikker sit hoved op. Godt, vi følger dig levende hegn øst og øst. Frans, jeg reaks i front. Jeg har efterfulgt mig selv og Japs og Dan i det sidste. Slutter Japs til sidst. Vil du få i afstanden? Ved du, hvad du er i afstanden på dit på dit sigte? Jeg kan ikke se afstanden. Hedge op og ned. Jeg er på 500. Afstand er 400. Procent af okay. Ja. Okay, lad os kigge. Enkelt MG skud kommer. Jamen, ser fjendtlige mænd cirka nordøst 60 grader. Ja, mellem træerne cirka 4. Ja, modtaget. Jeg er sikker nu. Er de udenfor? Ja. De er udenfor. Jeg er sikker. Mange. Resten springer over. Okay, kør til stenene. Nordøst, de er bagstenene. Nej, de er sidste mand overskift. De er 22. Kom dreng, op til stenene, tag de næste. 52. Ja, de kommer. Oh, det er for langt. Næste sten, dreng, næste. Det er cirka 4 mand. Nej, det er med det. Og rød her hvid, vi har følging med 4 mand mellem os og vognen. Skift. Jeg melder det modtaget, jeg har visuel på jer. De skyder. Fælling nord. I åbner ikke. Er det? Nej, det føles ikke sådan. Det er ikke med os, nej. Bandy. Ja. Og hvad siger? Søg frem i skoven her. Ja, modtaget. Tag den på lav, på meget lav. Eftersom på maven, hvis det bliver nødvendigt. Det bliver så med dig. Ja, så ikke bliver wasted. Ja, jeg tjekker øst, sydøst. Jeg ser dem nu, de er direkte nordøst nu. 4 mand, klar til samme lyderfald, drenge. 50 grader. Jeg ser også. Er vi fri til at åbne ild? Men du, rød har indsigt. De er omkring indgang. Uden for vognen, skift. De bevæger sig meget langsomt mod nordvest op langs vejen. Her rød, vi ser dem ikke, der er en bakke i vejen. Det er modtaget, hvid klar, samme i hvert fald. Rød, vi trækker øst og øst. Indfri. Vi kravler. Jeg har slet ikke syn på dem lige nu. Knælene i øst og øst op langs vejen. Der er vejen. Jeg er bæreste mand på skift. Rød følging front, følging front. Du bliver her. Kommer de igen. Rød rigtig på, de kommer op ad bakken nu. En mand ned i kæmpet. Ramt ham, jeg fik ham. Hvad er modtaget? Lader. Vi har en mand oppe i toppen. Rød, han kommer. Jeg har en 1-4, hvis... Ja. Har det. Jeg fik ham. Fantastisk. Jeg tror, der var 3. Jeg fik også en på et tidspunkt, så... Nej, det. Jeg rejser mig op nu.
Pinyak, jeg passer på. Binder rykker frem op i hegnet. Det vil godt til de andre. Bare for mig. Jeg følger. Ved her røde, hvad er status? Jeg har en AT4 dyse, hvis der skal skydes op skift. Det er modtaget. De går med Møller. Ja, han er i vinduet under øverste etage. Højre vindue. Har det skift? Jeg beskyder højre vindue i anden øverste etage. Skift. Afstand 370 meter.